Jeg forsker i børne- og ungdomslitteraturens bevægelser på tværs af medier i vores samtidige mediekultur. Jeg har blandt andet udviklet et begreb, klyngeværker, som betegner det, at det samme litterære værk findes i flere medier på samme tid. Selvom det er den samme fortælling, så bidrager hvert medie til den samlede helhed. Man kan sige, at det er ligesom en biologisk organisme, som for eksempel en svamp, der udspringer fra den samme organisme, og hvor hver enkelt svamp kan ses individuelt. Men hvis man træder et skridt tilbage og kigger på dem alle sammen på én gang, så fremstår de som en samlet helhed. Det udspringer af en fodnote i mit speciale fra litteraturhistorie, hvor jeg skrev om superhelte tegneserier og hvordan de har tendens til at sprede sig på tværs af medier. Og jeg var ret interesseret i, hvorfor man accepterede som læser, at de gjorde det. Lige nu er der en meget ophedet debat omkring papirbøger versus digitale medier. Og især, hvordan det påvirker børn og deres dannelse, deres læsning og så videre. Hvor der er en helt klar idé om, at papirbøger er det, der er det bedste. Hvor jeg håber med min forskning, at jeg kunne være med til at nuancere den her idé. Fordi at sådan som tingene hænger sammen nu, og sådan som værker og oplevelser bliver udviklet, så forstærker digitale og papirbårne medier hinanden. For mig der er det fedeste ved forskning, det er at kunne være ude i verden og indhente viden og være ude og formidle den viden til mennesker, som kan bruge den viden, jeg genererer. Og det er en viden, der forhåbentlig også forplanter sig ned til ud til de børn, som bliver undervist også. Det er en meget, meget stor ære at få den form for anerkendelse for sit arbejde. Så er det også en enorm stor ting for det felt, jeg arbejder inden for, at få den form for anerkendelse. Børnelitteratur er ikke noget, der bliver anerkendt på den måde så ofte. Så det betyder rigtig meget for feltet også.